Værsgo, Brina. Tillykke og tillykke. Tillykke og tillykke. Hvad tager du under bunden? Så vi kan hygge. Tillykke og tillykke. Prøv at komme op og kigge op i sengen, Sabrina. Bastian, flyt dig da. Brina, kom op i sengen. Okay. Tillykke. Der er meget plads for. Og tillykke. Det har vi ikke klaret for. Så det er ikke Sebastian på. Kan du tænde lyset? Så det er ikke noget på Sebastian. Det er ikke din fødselsdag, det er Brinas fødselsdag. Det er Hvad morgen. skal der stå, Brina? Banyak besar. Ja, nå. Cuma penuh satu room pun.